Designtænkning, det handler egentlig om at gøre ting. Det handler om at gå fra at tænke til at handle. Fordi det, der er kernen i designtænkning, det er, at vi handler på tingene, og at vi, når vi gør det visuelt, og vi gør det med hænderne, så kan vi også få andre til at interagere i en proces. Vi kan sidde en hel masse mennesker i et rum og mene, at vi har den samme tanke om noget, men det kan vi ikke være sikre på, fordi det er i hovedet. Men når det kommer ud, når det kommer ud visuelt, så kan vi alle sammen forstå det, og vi kan alle sammen interagere med det. Designtænkning har lånt rigtig meget fra antropologernes verden. Det her med at gå ud og sætte sig i brugerens sted og være nysgerrig på, hvad er det egentlig for noget? Hvad er det for en kontekst, vi bevæger os i? Vi har en model, vi går ud fra på designskolen, som hedder 6C-modellen. Og den er visualiseret som en rund model. Og der havde den her dialog med, hvorfor er den rund? Hvorfor visualiserer vi det som en rund model og ikke en linær proces? Og det er for os at sige, at man kan starte i designprocessen mange steder fra. Der er ikke én entydig vej ind i en designproces. Du kan stå, hvor du skal forsøge at forstå en målgruppe, nogle brugere, der har nogle udfordringer. Og så starter du et sted i processen, men du kan også stå med et produkt, du ikke kan forstå, hvorfor kan du ikke få det ud på markedet? Og så bliver du nødt til at forholde sig til det, og måske sætte produktet i spil og invitere nogle brugere ind og få dem til at interagere om det. Og så starter du forskellige steder i processen. Jeg ser designers kerneopgave som at være at skabe løsninger, som giver mening for folk. Og tager udgangspunkt i folks behov. Og kunne give folk et mere, hvad skal man sige, meningsfuldt liv og et liv med lavere kompleksitet for eksempel. Overført til en sætning, der kunne lyde noget nærheden af, en designer skal skabe tid, eller designertid. Så man kan sige, i forhold til design thinking, er designerens største, hvad skal man sige, métier og designe løsninger til mennesker. Det, der er spændende ved design thinking, og det, der er styrken i det, er, at jeg har tit følt, at det har været et trumfkort. I de situationer, hvor jeg har siddet med ingeniører eller arkitekter eller en kunde eller en bestyrelse i en virksomhed, at når snakkene falder på tidsplaner og om noget skal være rød eller blå eller hvad der ligesom skal ske i processen og hvad løsningen skal være, så er det altid en fantastisk trumfkort eller en joker, hvad næsten siger, at kunne læne sig ind over bordet og sige, men hvad siger jeres brugere, hvad siger jeres patienter, hvad siger jeres medlemmer for eksempel, og ligesom opleve lidt nogle gange den her stilhed, der opstår, fordi at det går op for virksomhederne, eller det går op for de her samarbejdspartnere, at det har de faktisk ikke svaret på. Og hvad værre er, kan man sige, eller hvad mere er, at det, de egentlig til at starte med troede var problemet, som de kom til mig med, faktisk slet ikke er problemet. At problemet eller potentialet ligger et helt andet sted, end hvad de egentlig regnede med. Men fordi man ikke har taget sig tiden til, og skabe indsigt omkring de mennesker, der skal modtage løsningerne, jamen så sidder man egentlig med det forkerte udgangspunkt, eller den forkerte problemstilling. Måden, vi bruger design på, når man starter en opgave, er ved at danne sig et overblik over, hvem er de mennesker, det her det skal påvirke. Hvem er de mennesker, som skal modtage den her løsning, uanset om det er et produkt, eller en service, eller en digital løsning, eller hvad det kan være. Så er der altid nogle mennesker, som skal have det her i hænderne, eller foran sig på et eller andet tidspunkt. Og det for mig, at sådan, den vigtigste del af design thinking for mig er den empatiske del, kan man sige, som i høj grad for mig repræsenterer design thinking. Og at design thinking i den proces bliver mere design doing, kan man sige. Hvor at det, du lærer omkring de mennesker, der skal modtage en løsning, kan føre dig i alle mulige forskellige retninger. I service design, eller process design, eller organisationsdesign, eller produktdesign. Men at essensen og starten er altid empatien og det at forstå de mennesker, der skal modtage en løsning. Så det er sådan, jeg altid påbegynder et projekt, uanset hvem det er for, og hvad det egentlig handler om, eller hvilken problemstilling en kunde eller en samarbejdspartner kommer med, så skal vi altid ned til, jamen, hvem er de mennesker, der skal bruge den her løsning her, og hvad er det, det skal løse for dem, eller hvad er det for et potentiale, der ligger gemt.